Så vi kan se, der sker et eller andet med bevægelsen, og vi kan følge den til bestemte tidspunkter. Nå, tilbage til opgaven. Godt. Næste del. Hvornår har partiklen bevæget sig? Så er 3 meter. Hvis vi lige starter med at skitsere banekurven her, så følger den en bane i stil med det her. Og den afstand, der bliver spurgt til, det er ikke der, hvor partiklen er 3 meter fra startpunktet, men der, hvor den bane, som partiklen har fulgt, er 3 meter lang. Altså hvis vi tog et stykke tov og lagde i det her punkt, og så fulgte den, eller lod tovet følge den bane, partiklen er, så hvornår når den 3 meter væk. Og den måde, vi bestemmer det på, det er ved at se på følgende integrale. Vi starter til tiden 0, og så kører op til et eller andet tidspunkt t, som vi ikke helt ved, hvad er endnu. Og i den periode, der skal vi så integrere op over farten. Og nu bruger jeg lige til mærke, fordi det skal ikke være det samme t, der står her. Og så skal jeg selvfølgelig differentiere med hensyn til dt mærke, eller integrere med hensyn til dt mærke, fordi det er den variabel, jeg bruger herinde. Og det her udtryk, det er så et udtryk for, hvor langt den når at bevæge sig fra eller mellem tiden lige 0 og så op tiden til tiden bliver t. Og den her størrelse vil jeg så gerne have for en værdi på 3 meter. Det næste skridt, vi skal have fat i, det er, hvad den her fart egentlig går ud på. Og den afhænger af, lige nu der afhænger den kun af t. Den afhænger af hastigheden i x-retningen. Det er den afledte af x-funktionen. Den tager vi anden, og så gør vi præcis det samme med y. Og så tager den afledte af den, og så skal vi have kvadratrod af den. Den siger altså, hvor hurtigt bevæger partiklen sig til et givet tidspunkt. Det er så det, der er givet herop, og det skal vi så integrere henover. Så nu har vi en ligning. Hvis vi laver en funktion som det her, og så bruger den herop, så ender vi med en ligning, hvor vi skal have bestemt værdien af t. Og se, hvad den bliver til. Det kan vi lige prøve at hoppe over i matematik her og gøre også. Så lige nu taster jeg først den der funktion ind med x og y, og så skal jeg indsætte den differentierede udgave. Hvis jeg havde været smart, så havde jeg indsat det som funktioner af f og x, men nu gør jeg det sådan her i stedet for. Det jeg gør her, det er, at jeg tager den afledte af udtrykket x fnc med hensyn til x, og så opløfter hele udtrykket i anden, og så gør jeg præcis det samme med y fnc, hvor jeg tager den størrelse i anden. Og så skal vi så se, hvordan den ser ud. Jeg vil egentlig gerne se, hvordan den ser ud. Lige nu siger den 0. Og jeg skal differentiere med hensyn til tiden t. Og så får jeg et udtryk her, der siger, hvor hurtigt den bevæger sig til et bestemt tidspunkt. Og det tror jeg ser fornuftigt nok ud. Det er vist ganske udmærket. Godt. Næste opgave, det er så at lave en ny funktion tilbagelagt, hvor vi egentlig bare siger integrate. Altså vi laver det integral, jeg skriver op for over farten, så funktionen af tiden. Hvor så skal jeg differentiere med hensyn til tt. Fra værdien 0 og så op til værdien af t. Og det er ikke sikkert, at det her lykkes, fordi den her integrate prøver at gøre det symbolsk. Og hvis den bare står og regner her i lang tid, så
bliver jeg nødt til at stoppe den. Det kan jeg gøre ved hjælp af alt, punktum. Så bruger jeg ind integrate i stedet for. Og så et sidste lille trick, det er den her, at den først skal beregne funktionsværdien, i det den kender værdien af t. Og det er den nødvendige, ellers så kan den ikke bruge ind integrate. Så kan jeg sige, ja, enten jeg kan sige plot. Så kan jeg prøve at plotte, hvor stor en afstand den har tilbagelagt. Så får jeg en kurve frem med det her, og så er det egentlig et spørgsmål om at gå ind og slå op, jamen hvor ligger 3 henne? Det er omkring 5,1 eller andet. Jeg har ikke sat akser på det her, men det her det er sekunder. Så vi kan køre solve. Og så 3 skal vi lige med det her, og det er så... jeg prøver lige find root i stedet for. Den er vist lidt mere stabil. Vi kan begynde at søge omkring 5. Og så skulle vi gerne få en værdi. Godt. Så ender vi med, at den siger, at ved 4,75 sekunder, der har vi så har partiklen så bevæget sig den afstand. Og der kan vi så lige slutte af med at indsætte resultatet. I den her, og så får vi også koordinaterne til det punkt, hvor punktet har tilbagelagt den afstand. Så det vi får med ud af den her, det bliver så efter 4,751 sekund er 3 meter tilbagelagt. Og partiklen er i punktet. Og så skal jeg lige tilbage og se den. 2,26. Og minus 1,30. Og det hele bliver angivet meter. Så har vi besvaret på de to første delspørgsmål. Så mangler vi den sidste, som går på, at vi skal finde punktet på kurven, der er tættest på koordinatet 3,2 meter. Så, se. Hvornår er partiklen tættest på? Sådan der. Og igen lige for at få lidt overblik over det, så kan vi prøve at plotte funktionen. Og så skal jeg lige have lidt hjælp fra Mathematica til at tegne den op. Det er omkring 5, at den går og passerer fra negative til positive værdier. Så 3 og 3,2, det er så her omkring. Så må vi se, om vi kan finde et punkt, der er sådan nogenlunde tæt på det her. Og en måde at gå til den på, det er at bestemme en formel for afstanden mellem punktet. Og så havde vi x som funktion af tid, og y som funktion af tid mellem det her punkt, og så punktet 3,2. Og den måde man gør på, det er ved gode gamle Pythagoras, så det ser sådan her ud. Kvadratroden, og så skal vi se på forskellen i x-koordinater. Så x som funktion af tiden minus x-koordinaten herover, det er 3. Og så tilsvarende med y-koordinaterne. Det skal være et minus. Sådan der. Og den her afstand skal vi så have til at være så lille som muligt. Og
det vil være naturligt at få matematikere til at hjælpe med det. Det ser ud til, at afstanden er minimal et eller andet sted omkring det her sted til det her. I den her ende, der bliver den helt klart for stor, og den er nok også lidt større end her. Men sådan noget, det kan matematikere hjælpe os med. Så vi hopper tilbage igen her, og så kan vi lave vores afstandsformel, som siger, at x minus 3 i anden plus y minus 2 også i anden. Det er så vores afstandsfunktion. Og jeg kan lige prøve at se, om den ser fornuftig ud. Hvordan den afhænger af tiden. Det er så det, der bliver tegnet op her. Det ser ud til, at den går ned og bliver minimal omkring 6, 7, 7,5 eller omkring. Og når ned på en afstand på lidt under 3 meter. Så, så må jeg se, om vi kan finde dette afstand. Find minimum. Og så kan vi bare sige, at den skal starte ved omkring 6. Så får vi løsningen med, at til tiden lige 6,69, der har vi den mindste værdi, og værdien er så på 2,78. Så tag lige med 6,69 sekunder af afstanden. Og så er vi efterhånden ved at være nået hele vejen i gennem opgaven. Hvis man endelig vil, kan man også angive x og y koordinaterne til partiklen til det her punkt, og så tegne den ind og finde, så finder man den, at den ligger hernede. Men det er ikke nødvendigt for at få fuld point for opgaven. Jeg håber, det gav lidt overblik, og I kan bruge det til noget.